Hej, jeg er Mette fra Mettes Blomster. Hej. I dag så vil jeg prøve at vise jer den, der hedder Måneskin. Hvordan man tager stiklinger fra den. De fås i flere størrelser. Jeg har en, der er lille, og så har jeg fået nogle stiklinger her. Hvor I kan se, at de er lidt større. Og der er forskellige mønster på dem. Det er altså meget sjovt at se. Jeg har sat de stiklinger her i vand, fordi det kan man også. Men det er en smagssag, hvad folk gør. I kan se, der er de der to, og det er simpelthen rødder. Og der klipper jeg simpelthen lige skråsnit, ikke ret langt under. Og så sætter jeg den simpelthen i vand her, eller i jord. Trykker den godt ned, så rødderne kan få ved. Og det gør jeg også med en anden stikling her, jeg har fået på jerne. Klipper lige det gamle af her, der har stået i vand. Og sætter ned igen herude i siden. Sådan. Og så vil jeg lige vise, hvordan man tager dem. Jeg har sådan en lang en her, og der er simpelthen igen de rødder der alle steder. Så jeg klipper lige et skråsnit lidt ned under en af rødderne. Og rødderne, det er dem der små brune fætter, der sidder på. Og så stikker jeg den simpelthen ned i jorden. Sådan. Og så duber jeg godt til, så jeg er sikker på, at de er fæstnet i jorden. Og sådan. Så får de lige noget vand. Og så skal du ellers holde øje med dem her. At de er fugtige. De må ikke overvandes, altså de må ikke stå med fødderne i vand. Men at de holder sig fugtige hele tiden under, indtil de begynder at gro, og de har fået et større rodnet. Jeg sætter den lige ned i sådan en. Og jeg sætter ikke pose over, fordi det synes jeg ikke er nødvendigt. Men jeg stiller den ind i min stue nu, og der er omkring de der 25-30 grader. Vi har brændeovn, så det er, der er forskel på, hvordan varmen er derinde. Men det er sådan, jeg gør. Og hvis I har spørgsmål, så skriv endelig til mig på... Ja, det står længere nede i teksten. I kan også gå ind på min hjemmeside og skrive derinde. Jeg lægger alle filmene derinde, så... Jamen, jeg siger tak for i dag. Kan I have det godt? Hej hej!